Så, godmorgen. Så er jeg vågnet lidt mere op. Pusset næse 5 gange. Min internetforbindelse er lidt langsom i dag. Og nummer på videoen er samme nummer som antal dag. Så laver lige en ekstra video, så det er ikke samme nummer hele tiden. Det forvirrer mig om morgenen, når jeg skal sidde og lave upload video. Det er dag 1330 på min video. Og videonummeret er 1430. Så det er samme nummer, bare med 100 imellem. Det gør mig forvirret om morgenen. Så jeg stopper med det her daglige pengevideo, stopper snart med det, for jeg gider ikke at vågne hver eneste dag og skal forholde mig til det her. Men jeg bliver nødt til nu, fordi altså, jeg står lige for den der kreditkort går i nul. De så ændrer den. Det er altså det der gebyr med de der 300 måneder og 400 måneder. Det har jo nok det har jo været ulovligt, for der er altså regler med, at sådan nogle online lån højst må være 35% OP. Renter, det er jo så inklusive, nu skal jeg lyse igen, inklusive gebyr og renter en mulighed. OP står for årlige omkostninger procent. Så der er jo sådan set er ulovligt at lave en kredit på 20.000. Hvis folk kun bruger 5.000 kroner af det der kredit, og skal afdrage 400 kroner om måneden, og så betale et gebyr 300 kroner om måneden, jo, så det er nærmest større, så det nærmest 100%. Jo. Altså gebyret er 3.600 om året, jo, så man kun bruger 3-4.000 kroner om året på den der kredit, jo, så betaler man 100 kroner, eller 100% i OP-renter, det er ulovligt jo. Så derfor så de lavede det om til, ja faktisk det kan man jo så regne ud, jo, det er jo så gebyret er jo så ca. 3.600 om året jo. Så kan man så gange det med 3, det er så 10.000, så man skal bruge over 10.000 om året, før den der rente er på under 35% OP jo. Så altså hvis man havde gæld 10.000 om året på det der. Hvis man havde en gæld på 10.000, der lå på 10.000 hele tiden, og så betalte de der 800 kroner om året, hvor nu bare det er, og et gebyr 300 kroner, så passer det med 35% OP. Så men altså, det er jo princippet i, at jeg skal leve uden at gæld. Jeg skal ikke leve med at have sådan noget i overtræk. Det er også lige meget, hvad det er, om det er 10% OP, eller hvor meget det er, eller 5%. Selvom jeg havde en kassekredit i banken på 50.000 til 10% OP, jamen så skulle jeg jo sagt, at jeg skal jo ikke lave et helt liv minus 30-40.000 kroner hver måned. Så man skulle gerne kunne gå i plus. Økonomi skulle gerne gå i plus. Altså man skal ikke leve med minus 50.000 hver måned. Jeg tror, der er en kassekredit på 50.000 banken. Der er sikkert nogen, der er meget mere. Nogle af dem, der ejer hus og sådan noget, de har kassekredit på 100.000 eller mere. Ja. Så de kan jo faktisk være minus 100.000 hver måned, men de har jo stor friværdi i deres hus. Deres kassekredit der på 100.000 eller 200.000, hvor meget nu de har, det dækker friværdien i deres bolig, og så har de jo så også en høj løn til måske 50-60.000 om måneden, og så de har en høj løn og sådan ting. Ja, de har en kassekredit måske på 100.000, fordi hvis de får lyst til at rejse til USA eller et eller andet.
Altså, det er jo derfor, man skal have en opsparing. Man skal have en opsparing på ens budgetkonto til ens forbrug. Jo. Altså, det er jo ikke meningen, at man skal have et kassekredit på 100.000, og så man bruger lige hurtigt 50.000 til at tage på en weekendrejse til Las Vegas eller sådan noget. Det er sådan, man skal spare op til selv. Det er sådan, man kan spare op til i sin budgetkonto. Man kan kalde forbrug, jo. Opsparing til forbrug. Jeg kan lige smide en cola med ind i. Det er jo så det er mit, altså det er opsparing, jeg skal lave, det er jo også til forbrug. Det er jo ikke sådan noget opsparing, men altså noget skal altså også være til regning. Opsparing og regning og så. Skulle nok dele min opsparing op i to dele, så måske. En sådan en langtidsopsparing til regning, og så sådan en korttidsopsparing til forbrug. Altså, jeg skal købe små ting til nogle 100 på 100 måneder, men det har jeg så tænkt mig at bruge mine lommepenge til. Nej, det har jeg så tænkt mig at bruge mit mad og lommepenge, når jeg køber kabler til et par 100 kroner. Når jeg køber noget til 200-300 kroner, et eller andet hukommelseskort, og et eller andet, jeg mangler, eller en ny lommeregner. Så, jeg skal også lige huske. Altså sådan en GLS-pakke kostede 69 kroner nu, så du skal altså ikke bare købe sådan en ting til 50 kroner. Og så 59 kroner i porto. Så man er nødt til at købe lidt, sådan, hvad man sådan mangler. Og så skulle jeg så købe nogle hukommelseskort med. Det gjorde jeg så ikke, fordi jeg købte på det der 30-dages shopkredit. Jeg har sådan en ny rentefri shopkredit. Man kan også betale 3 måneder, men så skal man betale en tredjedel udbetaling, så det skal jeg altså heller ikke til at gøre. Jeg har 500 kroner gæld nu. Så jeg skal betale noget. I skal lige have kigge på det. Jeg skal betale noget i starten af måneden. Men jeg vil lige lade det trække selv. Det er 200 og lidt under 300 kroner, der bliver trukket i starten af september. Jeg vil lige se, om den kan finde ud af at trække det selv. Så er der en betaling senere på måneden. Den går jeg måske lige ind og betaler selv. Jeg går ind og betaler den, hvis jeg kan finde ud af det. Så må den købe på den måde, fordi det bliver mere og mere kompliceret med alle mulige kort og koder og ting. Det er nemmere, jeg bare køber mine ting med min egen penge og får ordnet med alle de der koder og alle mulige mærker, jeg skal bruge hver gang jeg skal købe. Det gør det mere kompliceret, når jeg skal have alle mulige mærkelige rentefri kreditter ind i det der stiftet gæld, og så jeg også kan tage og afregne over for dem, og så det bliver dobbelt så besværligt, end jeg bare betaler én gang, fordi så sker to gange, jeg skal lave betalingsoplysninger to gange i stedet for én. Så jeg skal ikke bruge alle mulige mærkelige 30-dages shopkreditter og alle mulige mærkelige ting. Jeg skal logge ind alle mulige steder og bruge koder og bekræfte. Jeg skal bruge min mobil og midlertidige koder og alle mulige mærkelige ting. Fordi en eller anden dag, så virker min mobil altså ikke. En eller anden dag er min mobil gået i stykker. Jeg har sådan noget lever der nærmest med 0 penge. Jamen, så har jeg altså ikke penge til at købe en ny mobil. Det var det. Nu skal jeg pusse næse igen. Så når man laver på den måde, så går der altså hurtigt noget galt. Så skal der ikke gå mere galt end en bil på et stykke op, eller op. Jeg bruger også mit mobilnummer som til min dag og alt muligt andet. Altså hvis jeg ikke betaler mit mobilabonnement på en eller anden måde, jamen, så lukker mit mobilnummer, og så lukker mit midt i dag, og så lukker altså også. Hvis der går helt kage i mit liv og økonomi og sådan noget. Derfor skal der også, der skal være nogle penge på min bankkonto. Sådan mobilabonnement kan blive trukket og sådan noget.
hvis mit liv går helt, det kan jeg ender som hjemløs eller andet, men så skal være nogle 1000 kroner i banken, så ens mobilabonnement bliver trukket og så. Fordi selvom man er hjemløs, så kan man godt have et mobilabonnement, jo. Bliver hjemløs, men bor i en campingvogn, eller bor i en sejlbåd, et eller andet mærkeligt sted. Eller bor på en campingplads, et telt. Så fortsætter ens mobiler, men jeg skal også have lavet sådan en bredbåndsabonnement. Sådan et mobil bredbåndsabonnement også. Som er backup, med det er så 200 gigabyte trafik. Ja, det er, hvis jeg tager på udflugt og tager på tur, jamen, så har jeg mulighed for at uploade video. Det er også bare sådan, at jeg selv kan komme på min netbank, jeg kan komme i kontakt, komme på min e-mail og komme i kontakt med myndigheder for hjælp og sådan. Hvis jeg skal skrive og ringe til min kommune eller noget. Så bliver jeg så nødt til at få sparet nogle penge op i banken og sådan noget. Jeg kan ikke gå og leve med nærmest 0 kroner i banken og sådan noget. Det duer altså ikke. Duer altså ikke at leve på den måde. Fordi man udsender en for alt muligt risiko. Jeg ville stå meget bedre, jo. Bare jeg havde 20.000 i banken, ville jeg stå meget bedre end nu. Så der er nok nogen, der har indset den allerede i nogen alder. Det er derfor, de har sparet penge op. Nogle har jo sparet penge op allerede, fra de var mellem 20 og 30 år. Og de vender sig til at have nogle penge i banken. Men altså, det kan man altså ikke leve med på den måde. Lever man på den måde i med overforbrug? Nej, lever man på den måde i luksusfældenagtigt? Det der program Luksusfælden, hvor folk bare bruger løs, køber løs og laver livet og rejser på kredit, der spiser i byen på kredit og bruger alle penge, de overhovedet har, kan skrabe sammen til hygge og forbrug. Så kan man altså ikke spare op. Man kan altså ikke have 100.000 kroner i banken, som man lever på den måde. Man laver på den måde bare bruger løs og går på café så mange gange ude som muligt. Og ens hobby er bare shoppe online, og hver gang man har nogle penge at købe et eller andet fra Kina, så er det altså svært at have 100.000 i banken. Så det er noget om at ændre den måde man lever på, men nu den her video blevet sygt lang. Nu vil jeg stoppe min video.